Ja. Så er vi på tur. Jeg er ved at gå klar til at køre i regnen. Mega forsinket. Så er vi klar. Så kører vi kraftedet mor den her store bro for alt gang. På nu. Og jeg vil bare lige tjekke ind. 22.000 kilometer lige om nu. Har vi dem folk med, eller hvad? Nå, folkens! Så er vi bare kommet til Pagan. Se alle mine fede venner dernede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så er dagen ligesom i gang. Vi er nået at blive... Var det 55, jeg tælte til sidst? Ja, vi er nået til 49, og så kom der nogen til. Men jeg nåede ikke lige se, hvor mange af det så præcist var. Hvad laver de? Se, det er et godt eksempel, ikke? Mere skal der ikke til. Jeg har på intet tidspunkt kørt mere end 50. Det var hurtigt, hva'? Kommer der en bil? Ja, det gør der. Der er en, der skulle sætte af, jo. Jeg skal sætte af! Ej, jeg sagde, at vi skulle dreje. Så kom dog! Jesus Christ! Hey, Lone! Hey! Men det er sådan et sted som der, Peter. Der, hvor jeg drejer, så skal du blive i vejkanten. Så sætter jeg dig af. Hvad for noget? Nå, ja, men det er fordi, nu kan du se, nu mangler vi den sidste del. Så hvis ikke der holder en derude, så ved det ikke, vi er drevet herind. Kan vi ikke samle os lidt mere? Hvordan? Yes, man! Er det det? Ja. Okay. Sådan, man. Vi har lige første opsamlingsstof. Og ellers så går det faktisk meget godt. Jeg går lige ned igennem alligevel. Bare lige for at filme. Jeg glemmer altid at filme nok. Går det fint? Solen skinner.
eller noget. Hvor fanden blev han af? Der er en rasterplads hernede. Nå. De kommer nu. Er vi alle sammen med? Ja. Godt. Det ser, når du holder sådan her, så ser det altid ud af sygt meget. Så er vi kommet ud på the back roads. Og jeg var faktisk næsten ved at påstå, at herover der går det sindssygt godt med at sætte af. Og så er der lige et par lækre veje her. Der er godt nok lidt sand rundt i nogle af svingene. Men du skal jo lige tænke på, at du kører kun 10 på literen, ikke? Ja, du kører kun 10 på literen. Så ja. Kan du blive den udstilling eller hvad? Kapæ! Nej, det er bare fordi vi spiser, som vi havde alle her med. Så vil jeg lige sige, at vi skal lige have... Hvor er det? Vi kan lige ind til bord med tanker. Så vi vender lige for til... Hej! Sjovt sted at... Hvad så? Sjovt sted at stoppe. Ja, men det var fordi, jeg skulle lige se, hvor vi havde alle med. Vi kører lige tilbage til bord med tanker.
her nu, snart ved at have kørt i næsten 2 timer. Og der er stødt lidt til. Min gode kammerat Markus har stødt til på turen. Min kammerat Mikkel og Bagtorp René's søn Seren med i den hvide Polo GTI. Og de er ude og tage lidt billeder og bare hygge sig på en køretur. Det er pisse fedt sådan noget. Vi er lige på vejen til Borup for at tanke. For at, at lige få et lille stop. Øj, hold da. Damn, son. Where'd you find that? Så er det det, der går galt. Han sagde, at der var et eller andet, der tog hans forhjul. Ja, præcis. Og så, hvad hedder det, den første pæl lige efter indkørslen, den tog han, og så var han ud til siden. Ja. Så er vi nået til Munkholmbroen, og vi er fået en lille smule mandefald, fordi klokken er mange, og det har været en god dag. Og nu kører vi så ned mod Roskilde og ind imod Ballerup. Du behøver ikke køre Bagtrop længere, hvis ikke du gider. Ja. Det var noget af en burnout, jeg lavede der, og du sindersyrede med os. Ja, vi lavede en wheelie, men så har jeg slippet den bare i stedet for. Og så har vi haft et styrt. Niklas hed han. Der var et sving til venstre, hvor at lige der på svinget er mest skarp. Der topper den ligesom sådan en lille buk op i toppen, en lille høj. Og så slipper hans forhjul åbenbart, så han ikke kunne styre ind tilbage på vejen. Og så kørte den simpelthen bare i grøft og torpederede sådan en vejskilt. Han er okay, men jeg anbefaler ham ikke at køre videre. Så håber du er okay, Niklas, så skriv lige en besked til mig her på videoen, så vi lige kan få en opdatering på, hvad der skete og sådan noget. Den der hornål heroppe. Ah, det er det ikke. Det er i hvert fald næsten 90 grader, hvis ikke mere. Så kommer du over der til højre. Og så derover til højre, hvor vi næsten kan se bygninger nu. Der kommer der venstre sving. Det var der, jeg smed Ducati'en.
Jups. Så det tænker min hjerne på lige nu. Jeg kan mærke det i maven. Jups. Den bliver sådan lidt Nej, ikke helt. Så lige her, så begyndte jeg at dreje, så jeg godt se, nej, jeg drejer ikke nok, og så kørte jeg bare ned og smed den dernede i grøften. Faren kunne i hvert fald godt. Skift dem til alarm, John. John, giver mig ikke larm. Hans decibelniveau, det er overskrevet. Det var det her, hvor Martin han bare rejste KTM'en op. Rødt! Hashtag wheel control 0. Nå. Tak for i dag, drenge og piger. Vi kører lige på Bjarne, så holder, ikke? Det... Jo, det er bare mig, der er YouTuber. Det er fordi, jeg skulle lige sige det på kamera også. Det fede er med den der GPS der, når man så stopper ruten, så popper den op, og så siger den, do you want to help me find parking? Yes, can you park for me? That would be nice. Det er os, som er der, der klarer den, så vi er de bedst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så vi er 8 tilbage. Hvad for noget? Pumpe på tankstationen. Nå. Nå, med olie eller hvad? Nej, benzin. Nå, for helvede. Nej, den lyser bare lige pludselig, og så tænker jeg, der plejer jeg. Ja, nu vil jeg ikke sætte den. Velkommen til et afsnit med Jepet og Pis på sine følger, hvor vi i dag har fået folket til at lægge deres hjælp ned på jorden. Om lidt skal vi headbange asfalten med vores hjemme.